Jeg hedder Sofie, og jeg gik på SGK fra 15 til 17, og nu læser jeg agrobiologi på Aarhus Universitet. Og fordi jeg der ikke lige ved, hvad agrobiologi er, så er det biologi med fokus på landbrug. Og jeg fik helt vildt meget ud af mine 2 år på SGK, både fagligt og personligt. Fagligt der er jeg blevet meget bedre til at indgå i gruppearbejde, har fået en meget større selvsikkerhed i mine præsentationer, og jeg er også blevet bedre til at tage ledelse i gruppen og ligesom ture på min egen, eller turde tro på min egen styrke derindenfor. Og fagligt, der var det bare helt fantastisk at blive en del af et fællesskab med så højt til loftet. Jeg har fået nogle sindssygt gode venner, som jeg ved kommer til at følge mig resten af mit liv. Og bare, det var bare nogle fantastiske år, så jeg vil varmt anbefale alle, der overhovedet kunne gå med en lille teatermager i maven og søge, også selvom det måske ikke er det, at man nødvendigvis tænker, man vil være skuespiller senere, for det giver en så meget på alle fronter, og det har virkelig ændret mit liv.